man slår sig lidt mere løs. Det gode ved at drikke, det er vel, at vi har vel sådan en kultur i Danmark, hvor man kan tillade sig at sidde og drikke og slappe lidt af. Jeg tror, det gode ved det, det er, at man slapper af samtidig, og ikke skal tænke på 10 andre ting. Det er sådan hyggeligt. Man bliver glad. Nogle gange. Okay. Det gør jeg. Ja. Og med stor fornøjelse. Ja. Tre stykker, ja. Men det er, når jeg er færdig med alt, altså arbejde og daglig gøremål. Ja. Fordi at indtagelse af alkohol, det duer ikke sammen med f.eks. bilkørsel eller arbejde eller lignende ting. Nej. Alkohol er til afslapning og hygge, indtil det. Det ved jeg ikke. At man kommer til at gøre nogle dumme ting. Jamen, det dårlige ved at drikke, det er jo, at man dagen efter kan få det dårligt. Altså, du kender det med tømmermænd jo. Men man kan også få det sådan, at man ikke gider at lave noget dagen efter, og ikke får at lave det, man skulle, og passe det, man skulle, og det er noget skidt. Tømmermænd. Ja, det er farligt. Der var jeg 17. Ja. Altså, den har ikke særlig godt af det i hvert fald. Sådan skader sankehjernen. Det gør en svimmel og glad. Altså, ja, så nogenlunde. Men jeg ved jo, at blandt andet, at nogle hjerneceller, de går i smadre af det og bliver ødelagte. De kan jo ikke rigtig erstattes igen. Men hvad der ellers sker i kroppen sådan med cellerne, det ved jeg ikke noget om. Jeg ved lidt om hjernecellerne. Ikke sådan rigtig, sådan lidt halv om halv. Okay. Synes du... Det er en 16-17 år, og jeg vil godt have lov til at sige, at jeg synes også, de skal have lov til at prøve det af derhjemme, således at hvis de bliver skide fulde, så kan forældrene tage sig godt af dem. Det er ikke noget, de skal prøve ude i byen, det er noget, de skal prøve i sikre rammer. Og det prøvede jeg desværre ikke, men heldigvis havde jeg nogle gode kammerater, der tog sig af mig første gang, jeg gik om på. Det vil være lavt. Det synes jeg ikke, fordi så kan man for eksempel ikke sende sin søn eller datter ned i byen og købe det, for eksempel. Men stadigvæk med hensyn til indtagelse af alkohol, det er en anden ting. Altså, de skal have lov til at kunne købe alkohol, men altså, skal de indtage det, så skal det under være trygge forhold. Ja.